Velkommen til JSS Talkshow. I dag har vi besøgt Louise i anledning af mobning. Ja, Louise, du har jo været udsat for noget mobning, kan man vist godt kalde det. Ja. Kan du fortælle os, hvad det er, der er sket? Jamen, der er sket det, at der i starten, der var der nogen, der skrev til mig over Snapchat, at jeg skulle dø, og jeg var en luder, og der ikke var nogen, der kunne lide mig, og at de ville slå mig ihjel og sådan noget. Og så havde de fået fat i mit nummer og ringede til mig og sagde min adresse, og at de ville komme hjem til mig og slå mig ihjel. Og sådan noget. Hvordan havde du det, da det skete? Altså i starten, da de skrev til mig, der var jeg mest bare irriteret over, at de bare sådan kunne skrive til mig, og så når de ikke gad, at jeg skulle kunne svare mere, så blokerede de mig bare, og så når de fik lyst til at svine mig til igen, så addede de mig igen og blev ved med at skrive. Men da de ringede til mig, der blev jeg ret bange, fordi at de sagde jo min adresse, og sagde, at de ville komme hjem og slå mig ihjel, så det var jeg lidt nervøs for. Påvirkede det dig på nogen måde? Ja, altså i skolen, der lige imens det skete, der var jeg tit rigtig ked af det, og gik ud på klassen, fordi jeg kunne ikke koncentrere mig. Og det påvirkede mig også meget i hverdagen, fordi at jeg havde det tit med, jeg spurgte tit min mor sådan, har du set nogen gå rundt omkring og sådan uden for vores hus og sådan noget. Så der havde jeg ret meget nøje på. Hvad med nu? Hvordan har du det nu? Altså jeg vil sige, at jeg har det fint nu, fordi at der er jo ikke blevet gjort noget ved det. Altså der er ikke kommet nogen hjem til mig eller noget. De skriver ikke rigtig til mig mere. Så jeg har det fint nu med sådan. Har du nogen idé om, hvorfor lige dig? Hvorfor hun skulle skrive til dig? Nej, jeg ved det faktisk ikke. Jeg har virkelig prøvet at tænke igennem, hvem det var, der kunne have sådan et stort had til mig, men jeg kan ikke rigtig finde frem til det. Og du har stadig ikke fundet frem til det? Nej. Har du tænkt dig at tilgive personen eller personerne, der gjorde det? Nej, det vil jeg ikke kunne. Har du været ude for andet end internetmobning, altså andre former for mobning? Nej, ikke rigtigt. Har du nogensinde prøvet at mobbe? Ja, det har jeg faktisk i de små klasser. Der var det sådan en pigegruppe, der synes, det var rigtig sjovt at gå med andre. Hvad med, tror du, at folk, der har oplevet det, som du vil, eller har nogensinde haft tanker om at begå, eller lave cut, eller tage piller eller sådan noget? Altså, jeg vil sige, på et tidspunkt så skrev de noget om min far, og min far, han er jo død. Og der skrev de, at han havde begået selvmord på grund af mig og sådan noget. Og det ved jeg godt ikke er sandt, men at der er nogen, der kan finde på at skrive det, synes jeg er virkelig respektløst. Og der synes jeg virkelig bare, at jeg godt vil dø. Har du snakket med nogen om det, de besked, du har fået? Ja, jeg har snakket med min familie og mine lærere, og så SSP, sådan dem, der er sådan politiagtige på skolen. Ja, hvad var deres råd til dig? Altså, vi prøvede jo rigtig meget at finde frem til det, men de skrev jo over Snapchat, og det kan man ikke spore, så det var rigtig svært, men de sagde, at jeg måtte bare prøve at se, hvad der skete, og hvis jeg fik noget sådan tanker om, hvem det måske kunne være, så kunne vi tage ud og snakke med personen. Kan du prøve at fortælle, hvad Snapchat er? Snapchat, det er sådan en app, man kan have, hvor man kan sende billeder af sig selv i sådan højst 10 sekunder, og så bliver de slettet igen. Men man kan også skrive over det med hinanden, men det bliver så også slettet igen. Og det er, hvor man ikke behøver nogen personlige oplysninger eller noget. Ja, det var alt, vi havde for i dag. Tak til dig, Louise. Jamen selv tak. Tak fordi I så med. Og se med igen i næste uge i JSS Talkshow.